Hej, i dag vil vi gerne prøve at se, om vi kan lære jer at lave en flikflak. Og resultatet kommer til at se sådan her ud. Det var min flikflak, og nu skal vi se Sisses. Første trin! Du skal prøve at stå her, og så laver du en væremølle baglæns. Agtigt. Trin 2! Nu skal du sådan prøve at hoppe lidt mere, mens du gør det. Sådan der. Trin 3! Trin 3, det er, at du skal sådan prøve at hoppe frem, og så bare direkte tilbage om på ryggen, så det kommer til at se sådan her. Og så langt tilbage du kan komme. Trin 4! Trin 4 er, du skal stadig hoppe rigtig godt frem og ned på ryggen, og så skal du så lave et agtigt baglæns koldbytte bagefter. Og det kommer til at se sådan ud. Trin 5! Prøv så at få en ven til at holde dig på ryggen, mens du prøver at lave en flikflak. Sådan der. Trin 6! Og når du er klar til det, så laver du bare en flikflak selv. Sådan der. Yay, det kan du.